Ja, vi ved jo alle sammen, at valgdatoen den kommer allersenest den 14. september. Og valgkampen den er jo mere eller mindre i gang. For mig der er det rigtig vigtigt, at vi får nogle socialkonservative holdninger på banen. Jeg synes, vi har nogle nære ting, nogle borgernære ting, som vi skal tage os af. Jeg tænker her blandt andet på de hjemløse, jeg tænker på dem, som er udsatte misbrugere, og jeg tænker også på de børn, som bliver misbrugt både seksuelt og med vold i hjemmet. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, at vi i et velfærdssamfund som Danmark har børn, der bliver ødelagt, får ar på sjælen for resten af deres liv, uden at omgivelserne har opdaget noget eller gjort indsigelser. Jeg synes, det er vigtigt, at vi sammen er meget opmærksomme på, hvordan børns adfærd er, hvordan børns signaler er. Med hensyn til de hjemløse, der synes jeg, det er ret vigtigt, at vi får lavet nogle flere af de skæve boliger. Det, der er vigtigt for hjemløse og udsatte borgere, det er, at de har nogle faste rammer. Noget, der er stabilt omkring dem, så de har mulighed for at få styr på deres tilværelse. Jeg synes, det er et sølle velfærdssamfund, hvis ikke vi har råd til at hjælpe de mennesker, som af en eller anden grund er kommet skævt ind på livet. Det synes jeg absolut er noget, vi skal tage os af. Jeg ved godt, det koster penge, men de penge skal vi også finde. Det kræver et godt velfærdssamfund.